Da jeg var ved at være færdig med min Ph.D. Og afsluttede de sidste ting, der blev jeg ansat på et lille projekt, og det var meningen, at jeg skulle være i Island 2 måneder længere. Så jeg var egentlig mentalt ved at tage tilbage til Danmark. Og så en dag i marts, så starter et udbrud 40-45 kilometer væk fra, hvor jeg boede. Breaking news out of Iceland. There is a new volcanic eruption. The volcano has erupted following weeks of intense earthquake activity. I'm just gonna take a video. Oh my god! Jeg tror, det er noget af det gladeste, jeg har været i mit liv. Det var fantastisk. Og så var det skræmmende de første gange. Tage alt det her beskyttelsestøj på og så gå hen og faktisk mærke, at lavaen føltes som vand. Når man har det rigtige udstyr på, kan man slet ikke mærke varmen, så det er også en helt abstrakt følelse, at man ved, at man står ved siden af noget, der er 1000 grader varmt, og alligevel kan man ikke mærke det. Det er bare så overvældende at vide, at det er noget, som er smeltet sten. Det er svært at forholde sig til, at det er sten, man kigger på, når det er smeltet. Og vide, at det har bevæget sig op igennem skorpen, nærmest altså af egen fri vilje, hvis lava havde vilje. Kæmpede sig op gennem skorpen, hele vejen ned fra kappen, og nu lå det der foran os og ville om et år eller 100 år nærmest altså bare være endnu et bjerg, som folk gik rundt på og ikke tænkte videre over det. Og ikke nok med, at det var et vulkanudbrud, som i sig selv er spændende og sjovt, så var det også et vulkanudbrud fra et system, som matchede det, jeg havde arbejdet med. Altså et system, som når den går i udbrud, kommer med primitive magmaer, som er de magmaer, som ikke har brugt særlig meget tid i skorpen, og derfor kan vi bruge dem til at sige noget om, hvordan kappen ser ud. Det vi ved om jorden, det relaterer sig rigtig meget til, når der er jordskælv, så danner det nogle bølger, som vi kan bruge til at sige noget om, hvordan jorden ser ud. Og så er det vulkanudbrud, hvor vi får materiale op til overfladen, som vi så kan måle på, og dermed sige noget om, hvad det kom fra. Min forskning inden for vulkanologi og især geokemi, det var en interesse for, hvordan ser kappen ud, altså det indre vores jord, geokemisk. Når magma bevæger sig op igennem jorden, så sker der en masse processer, som ændrer dens kemi. Og også bare det faktum, at man begynder at smelte en bjergart, vil også gøre, at den smelte, man danner, eller magma, man danner, er anderledes end startbjergarten. Så det vil sige, når vi får en lava op på overfladen, så har den set en hel masse processer. Man vil gerne undgå mange af de her processer, for de kan ligesom afskærme for nogle kemiske parametre, som var fra starten. Så derfor er det vigtigt at finde bjergarter, som ikke har gået igennem så mange processer. Og Island er et rigtig godt sted, fordi der er nogle magmaer, der bevæger sig ret hurtigt op igennem skorpen, fordi skorpen er så tynd. Så derfor er der rigtig mange af de her studier om kappegeokemi, som udføres på Island. Vi var derude, og vi fik analyseret de første prøver, vi tog meget hurtigt og fandt ud af, at den lava, som kom op, den var såkaldt primitiv, altså den havde ikke set så mange af de her processer i skorpen. Så vi kunne faktisk bruge den til at sige noget om, hvordan den indre kappe, altså den indre jord, så ud under Fagradalsfjall, eller under Reykjanes. Det, der var fantastisk ved Fagradalsfjall, det var, at her havde vi en mulighed for at holde øje med, hvordan kemien af sådan noget primitivt lava ændrede sig over tid. Så vi var ude, de første uger var vi ude op til 3 gange om ugen og tage prøver. Når man tager prøverne, så beskytter vi os selvfølgelig med noget beskyttelsestøj, og så havde vi fået specifikt lavet sådan nogle lange skeer, jeg tror den var 2 meter lang, som vi så kunne tage prøver med. Lidt ligesom man skuber is op i en vaffel, så tog vi nogle skefulde af det her lava, og så puttede vi det i en spand med vand, så vi fik nedkølet det meget, meget hurtigt, og det gør, at der ikke mineraler kan ikke nå at krystallisere og dannes, fordi når de dannes, så går de ind og ændrer kemien på en måde, som er uhensigtsmæssig for det arbejde, som vi laver. Så vi vil gerne have glas, og når man nedkøler lava meget, meget hurtigt, så får man glas. Så derfor så tog vi lava, som stadig var flydende, og nedkølede det så hurtigt, at vi fik glasstykker, som vi så kunne gå hjem og analysere.
Så vi var rigtig heldige, at vi kunne tage de her prøver regelmæssigt. Og det gjorde, at vi kunne følge med i, hvordan smelten udviklede sig. Så lava bliver ved med at komme op af vulkanen, og det vil altid repræsentere, hvad er det for en lava, der er i systemet til en vis tid. Og det kunne vi gå ind kemisk og måle, simpelthen. Så vi målte både sådan nogle, det vi kalder hovedgrundstoffer, såsom magnesium og jern og silika, men vi kunne også måle sporgrundstoffer, og vi kunne også måle isotopsammensætninger. Og det vi kan bruge isotopsammensætninger til, det er at sige noget om, jamen den kilde, de kommer fra, ændrer det sig over tid. Og det viste sig, det var, at smeltens sporgrundstoffer og isotopsammensætninger faktisk ændrede sig over tid. Så vi kunne simpelthen følge, ikke dag til dag, men nærmest uge til uge, hvordan at kemien i den her lava, der kommer på overfladen, den ændrede sig. Så vi kan se, at en model, som er sådan den lidt mere enkle model, hvor man har en magma, der kommer op i skorpen, og det går så i udbrud på overfladen, og det er så den samme magma. Den holdt ikke i scenariet her med Færderdagsfjall i hvert fald. Vi havde simpelthen på en eller anden måde forskellige lommer af magma, som supplerede magma til systemet til forskellige tider. Og det kunne vi se, fordi at vi kunne tage prøver uge efter uge og nogle gange flere gange. Og meget tydeligt også. Det var helt unikt.